I 60'erne var der 21 lokalpolitikere per 10.000 borgere i Danmark. Det betød, at lokalpolitikerne havde tid til borgerne. Men der forsvandt penge fra kommunerne, og borgerne følte, at de mistede indflydelse. Dette var resultatet af to kommunalreformer, en i 1970 og en i 2007. Reformen har reduceret antallet af kommunalpolitikere fra 21 til 4,5 per 10.000 borgere. I en undersøgelse lavet af InterResearch i 2011 blev deltagerne spurgt: hvordan oplever du det nære demokrati, det demokratiske landskab samt demokratiet i kommunalpolitik? 56% af borgerne oplevede et aftagende demokratisk fællesskab. 64% oplevede ikke at blive inddraget i de politiske beslutninger i deres kommuner. Og 74% af de adspurgte borgere oplevede et behov for at skabe bedre muligheder for at engagere sig aktivt i nærdemokratiet. 3/4 af de tilbageværende politikere føler, at arbejdsbyrden er steget siden reformen i 2007. Den enkelte politiker mærker konsekvenserne af det mere komplekse arbejde i kommunerne. Det fører til, at politikerne hverken har tid eller ressourcer til at inddrage borgerne i beslutningerne. Borgerne føler sig fremmedgjorte fra det nære demokrati. Og ved kommunalvalget i 2009 var stemmeprocenten 65,8%, den laveste i 35 år. Det mere omfattende arbejde betyder, at det næsten kun er den akademiske elite, der kan håndtere det kommunalpolitiske arbejde. Og det resulterer i store forandringer for de offentlige ansatte i det kommunale landskab. Imellem 2001 og 2011 steg antallet af offentlige ansatte med 118% djøffere, mens der kun blev ansat 10,1% flere lærere og 8,2% flere pædagoger. Siden 1970 er antallet af lokalpolitikere altså faldet med næsten 80%, mens de resterende politikers arbejdsbyrde er steget. Det betyder, at de hårdt pressede lokalpolitikere er rykket længere væk fra borgerne. Nærdemokratiet står tilbage, svækket.